YouTube. Mennesker. Mega. Og folken, sagde. Velkommen til den her kanal. Og vi er en ny kanal. Det er ikke Syria. Det går lidt Ikke Syria. Hvad? Det går lidt ikke udtalt for sig en kanalnavn. The Xeria Gaming kalder vi det, okay? Ja, og jeg er ret til. Ja, jeg Det er min fødselsdag. er løgn. Make it. Lan, det kan jeg som vi ved. Ja, det er race. Og vi er random. Vi spiller alle mulige random spil. Laver alle mulige random gameplays. Måske nogle tutorials, det ved jeg ikke om jeg gider. Men ellers, ja. Det var jo vel bare det. Ja. Jeg sidder og knoklet i rimelig lang tid med alt. Jeg har siddet og knoklet med alt. Ej. Jeg har hjulpet. Ja, han har hjulpet. Nå. Ja. Men jeg håber, at I vil nyde vores kanal. Vi får nok snart uploadet noget med noget. Så ja. CSS. Ja, men nu vil jeg have lov til at sige noget. Prøv lige. Kom her, kig her med mig. Vent lidt. Jeg vil have lov til at afslutte, og jeg skal have noget meget specielt i hånden, når jeg afslutter. Det er Rassel Panda. Ved I hvad? Jeg siger nu. Vi ses denne gang.